Så, ladies and gentlemen, nu er jeg ved at optage en lille video. Det er så min hoveddør. Så vender jeg mig om her. Det er så alle mine klædeskaber, herskaber, venskaber, klædeskaber, kommer vi ind der. Så er der lidt ro her. Der er alle de tomme flyttekasser, heldigvis. De er tomme, de er tomme, de er tomme, de er tomme. Så går vi igennem her i stuen her. Og der bliver det jo ikke kønner af, kan I se. Så lukker jeg lige min dør her, se. Det er sådan en dør, jeg har her. Det er det der her. Der skal jeg have våbentilladelse til. Det er sådan en skydedør nemlig. Og så går jeg ud i køkkenet her. Det ligner også Jerusalems ødelæggelse lige i øjeblikket. Der er mit lille spisebord. Og der er så mit køkken der, mit køkken. Og så er alle mine skabe heroppe for oven der, og mine krydderier. Og her. Og så går jeg ind her. Og så lukker jeg op her. Voila! Der står jeg så, og så lukker jeg her. Sådan der. Så går jeg ind i stuen her. Der står nogle af alle mine kasser, jeg skal have tømt. Og der, så går jeg igennem her, se. Går jeg igennem her. Så går jeg ind i mit soveværelse. Der har jeg nu været lidt yngre, så er det der ved en høvlbænk. Nu er det bare en seng at sove i. Så er der, og så er vinduet der, og så der. Og så er der er så klædeskabe herinde. Så er der alle mine reoler der, og mine reoler der med der er så bøger. Og i den anden side her, der er så DVD'er. Dem er ikke så mange af, kan vi se. Sådan der, så går vi ind i stuen igen her. Og så er der så en reol der, og der er en lille hjørnesofa derovre. Så er der så mit fjernsyn der. Og de er også tomme, de kasser derinde, så jeg mangler faktisk ikke så mange kasser for tømt. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre det der er i. så det sådan der. Så vil jeg lige prøve at slukke her.